Se herover har vi den her farve. Den gør sådan. Hvis nu er det den er der, så kan vi trykke på den der, og så bliver de der næsten helt færdige. Hvis man er i gang med at blande dem. Her kan jeg tage pengene fra nogle farver. Og vi har alle dem der. regnbue. Vi har regnbue, måne, sol. Så går vi her ind. Se, vi har alle øerne. Indtil videre. Så herinde har vi også alle tingene. Indtil videre. Herinde har vi også alle tingene. Vi kan bare købe mere. Vi kan bare købe flere. Flere af alle. Men de gider vi ikke. Vi køber kun én ting af hver. Så